så kører vi. Jeg har nogle helt almindelige godbidder, og så har jeg fundet 3 æggebager ude i køkkenet. Og så tænker jeg, at vi skal lege lidt med dem. Kan du se det? Det er jo godt. 1 og 2 og 3. Så tager jeg en godbid. Og så ved hun jo ikke, hvad for en jeg lægger den i. Fordi jeg snyder jo. Og så siger jeg, søg. Var den lige der? Hvad? Og så fik du den. Ej, hvor er du god til det. Så. Jeg kan også putte den i her, så hun ved, den er her. Så kan vi køre rundt med dem, og køre rundt med dem. Og så kan vi køre rundt med dem, og så kan vi køre rundt med dem. Og så skal hun søge igen. Var den lige der? Så det var jo ikke svært. Så har jeg nogle krus, som man også kan bruge. 1 krus, 2 krus og 3 krus. Og der gør vi det samme igen. Så vi lader som om, at vi lægger noget ned under. Og så siger vi Lili, søg. Søg. Så går hun hen til æggebagerne. Du skal komme her, så skal du søge der. Søg, hvor er den henne? Hvor er den henne? Hvad? Hvor er den henne? Du skal bruge hovedet og blive på måtten. Hvor er den henne? Hvad? Du skal søge her et eller andet sted. Der bliver brugt næse. Søg du bare. Kan du søge? Der var den jo. Nå, det var godt. Nå. Så kan man bruge de her krus til noget andet. Så kan man sige, sæt. Pote. Dygtig. Det var godt. Pote. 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 Ja. Pote. Pote. Ej, guf i hånden. Jeg siger pote. Sætter den lidt længere hen til hende. Pote. Pote. Ja. Nu ser vi meget tydeligt en hund, der ikke forstår, hvad det er, jeg vil have hende til. Siger pote. Så hjælper jeg hende. Siger pote. Dygtig. Ja, det var godt. Pote. Og så væltede den. Pote. Kom. Pote. Ja, dygtig. Super godt. Hvad med den der? Pote. Lili. Pote. Ja. Tak for det. Var du god til det. Der skal samtidig ikke så meget til. Lili. Pote. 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 Der. Pote. Ja. Det var fint. Sådan. Så. Hvad skal vi nu finde på? Så vi sætter dem højt op. Hvad? Pote. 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 Ja, nu forstår du det igen, ikke? Nu har jeg ændret billedet. Nu ser det anderledes ud. Og den er vældig højt oppe. Pote. Kom, pote. Yay, dygtig. Ja, det var godt. Lille pote. Ja, hvor er det dygtig. Det var så fint. Når du så har leget lidt med de her ting, så kan vi lave sådan nogle små træningsøvelser. Læg mærke til, at jeg bliver inde på den her måtte, fordi man behøver ikke andet end 1 kvadratmeter. Så kan man træne rigtig meget med sin hund. Selvfølgelig, hvis det er en større hund, så kræver det lidt mere. Nu skal jeg lige tjekke, om videoen peger hen, hvor den skal være. Og det gør den. Så det er super duper. Nå. Kan du lige gå hen og lægge dig? Ja. Ikke? Så har jeg taget sådan en træplade her, som jeg vil lægge der. Og så vil jeg se, hvad hun gør, når hun er færdig med at undersøge den. Hvis I kan høre nogen, der trækker vejret hårdt, så er det Patty, der sidder lige ved siden af kameraet. Target. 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 Ja.
Target. Må godt hjælpe. Target. Kom. Target. Kom så. Target. Ja. Dygtig. Det var godt. Target. Ja. Dygtig. Så. Target. Target. Ja. Target. Ja. Dygtig. Jeg vil lige sige, det er nogle ting, vi ikke har lavet før. Men hun skal også I kan se det på hende. Hun koncentrerer sig vildt meget på, hvad er det, mor gerne vil have? Ja, hvad er det, vi gerne vil have af dig? Hvad er det, vi gerne vil have? Target. Target. Ja. Target. Kom. Target. Ja. Dygtig. Det var flot. Og hvad så, hvis mor holder det sådan her? Target. Ja da. Super godt. Det var godt. Hvis jeg tager det her op. Target. Target. Ja. Flot. God til det. Find på nogle ting, som I kan tage ud i køkkenet og køre ind i træningen. Så laver vi lige noget andet her. Kom. Og dæk. Ja, så strækker vi os også. Det skal der også være tid til. Det var flot. Ja. Ja, det var godt. Så får du det. Nå. Kan du kravle lidt? Kan du lige gå ud af kameraet her? Kan du kravle lidt? Ja, du kravler. Ej, du er god til det. Kravle, kravle. Kravle, kravle. Sådan. Ligger du ligesom en frø? Ja, det gør du. Ligger du ligesom en frø? Så, kom op og sæt. Kom. Trylle. Trylle, gå derhen. Gå så. Ja, Lille. Sådan. Lav en pudelhund, det kan du sagtens. Opdæk. Super godt. Lige. Bang. Bang. Helt ned med hovedet. Lig helt stille. Dygtig skat. God til det. God til det. Kom, op igen. Kom, Lille. Trylle, kan du lige gå ud? Kom her. Ja. Drej lige rundt et par gange. Kom rundt. Ja, det er godt. Og så den anden vej. Jamen, hvor er du god til det. Hvis jeg kom der da, og så rundt der, og så rundt der. Ja, du må godt lave lidt, for at du får din guf. Ja, det må du. Ja. Så laver vi det, der hedder selvkontrolsøvelsen, hvor vi har en godbid, som hunden ikke må tage. Hvis den prøver at tage den, lukker vi hånden. Ja. Og når de er rigtig gode, så kan man køre det rundt, og man kan holde det helt ind under næsen på dem, uden at de tager. Værsgo. Ja, det var godt. Så kan man sige venstre. Goddag, goddag. Og her. Så kan man sige højre, den anden. Den anden. Højre. Ja, du er dygtig. Giv mig så din bøn. Det var godt. Nå, Lille. Hænderne op eller bukserne ned. Det var godt.